Jeg er dyrenes beskyttelse. Jeg er præst. Jeg er præst. Jeg er det kvindelige arbejderes forbund. Ja, jeg er landmand. Og jeg er så forsker i dyreadfærd, og jeg er så formand og ordstyr. Okay. Og jeg vil godt starte vores debat med mosaikdyr. Jeg synes, at det er rigtig godt med mosaikdyr, fordi at det er vores fremtid. Vores fremtid ligger i nye dyr. Ja, hvad mener præsten om det? Ifølge paragraf 314 må man ikke udføre seksuelle udnyttelse af dyr. Og det mener jeg, det her er. Det er simpelthen seksuelle udnyttelse. Ja, men vi parer jo ikke dyrene. Vi tager jo deres celler, og så blander dem. Det er jo ikke dyrmishandling. Ja. Nej, ikke noget. Ja, jeg synes heller ikke, det er fair. Jeg synes, jeg synes ikke, det er fair, fordi dyrene, de har deres egen holdning. Og dyrene, det er dem, der på en eller anden måde skal være med til at bestemme. Jamen, dyr kan jo tale. Hvordan vil de så have det? De lever med for. Okay, jeg kan godt tage seriøst. Ja. Jeg synes, det der afling der, det er bare skismart. Jeg tjener jo pisse mange valuta på det shit der. Ja. Jeg synes også, det er meget smart, fordi så for det første, det der forhår, det er bare uld. Det der uld, det kan jo bruges til tasker og sweater og alt muligt smart. Grønlændersvætter. Ja. Og grønlændersvætter, eller i den. Ja. Eller i, nej, jeg kan. Og så kan du også, så udvikler det menneskers hjerner. Du tager to gener og splicer det, ikke? Så udvikler mennesker sig sådan. Ja. Hvad mener dyrlægen om det? Jeg synes ikke, det er en god idé. For hvad så, hvis der kommer en sygdom, så vi kan kurere, så dør vi alle sammen. Hvad mener de? Ja, jeg synes, det er lidt det samme som mennesker. Kan I se det? Hvis der kommer en udlænding herind i Danmark i en dansk klasse, så vil han nogle steder blive mobbet. Men det vil sige, det er så også det samme, som hvis det var dyr, der kom hen, en forgede hen i en flok geder, vil den blive mobbet på grund af den store uld. Jamen, det ville jo gøre, at vi kunne få dobbelt så mange sweater ud af, som vi kan få ud af et år. Og bønder. Jeg er lige, that's the point. Og mælk. Ja. Gedemænd, det smager af tis. For det første. Og de er levende væsener. De har også en mening, selvom de kan snakke. Det kan en kakkeduser desværre. Alt for meget. Men jeg kan simpelthen mærke på Gud, at han bliver rigtig sur over det her. Det kommer en dårlig energi ud af det her. Det bliver Gud rigtig sur over. Hvad mener I? Ja, halvandet. Ja, det er jo skismart med de der ting der, og slicing og sådan, fordi hvis du laver en forge, ikke? Så tager du jo en ged og et for, og så slicer du dem. Det siger jo sig selv, ikke? Og så får du en forged. Og den her forged, det er et får med pels, meget pels. Det vil sige, at den kan holde sig varm, hvilket sandsynligvis vil vise sig til, at den lever længere, hvilket vil sige, at jeg tjener flere valuta. Ja. Nej, det var til os. Ja, jeg synes, at vi skal stoppe, mens lejen er god. Og lige nu, der bliver udviklet sig til noget meget, meget slemt. Jeg kan bare sige det 2 gange. Hvad mener de? Nej, ikke. Hvad mener de om det? Om hvad? Om det der med splicing. Ja, det er splicing. Jeg synes jo, at vores sådan mere tøj. For eksempel, altså sådan, hvis du nu har en ged og forryg, og så hvis du siger, det er ulden på en ged, og så det er det horn på en, nej, omvendt, det her det er ulden på en får, og det her det er horn på en ged. Og så når man får det sammen, ikke, så bruger det for eksempel på tasker eller sådan noget, ikke? Og så kan du bruge ulden også, og det får du et dyr, ikke? Og så behøver du kun at give den her mængde mad, i stedet for den her mængde mad. Ja, Dag! okay. Når vi snakker om kloning, vi kan risikere at erstatte dyr, og det kunne Gud rigtig sur over, fordi han har brugt 7 dage på at lave det her. 7 dage. Og det synes han ikke særlig sjovt. Og det kan risikere, hvis du tager en menneske og en haj sammen, så bliver det en menneskehaj, og den æder
Og så er det sådan ud af huset. Og det betyder menneskene hos undergang, og det bliver Gud rigtig sur over. Jamen, vi giver jo ikke hejerne ben. Herre landmand. Jeg er fandme ikke præstmand. Okay. Forestil dig en hund og en kat blandet sammen. Det er en hundkat, ikke? Ikke en hundkat, men en hundkat, ikke? Og den hundkat, ikke? En hundkat, ikke? Den er sådan en ordentlig satan, ikke? Det er sådan en kat, der er som en hund med de her ordentlige motherfucker-klør der. Lige forestil dig sådan en shit. Sådan en satan, der kom løven op på min 20-knækkende. Victor, det har den der ikke. Det er jo kraftigt at blive bange. Den der har ikke sådan nogle klør. Okay. Jeg tænker over flere valuta på det, ikke der? Ja, det er rigtigt. Jeg vil godt lukke debatten med at sige, at vi alle har hver sin mening, og det er sådan. Så vil jeg åbne den næste debat, der hedder fremtidsavlsarbejde. Hvad mener I om det? Jeg synes, det var rigtig godt, fordi at så kunne vi få ud af 2 dyr, for eksempel en ko og en ged, så kunne vi få en koged, som både havde hud, skin og mælk. Er det ikke det, vi lige har snakket? Men så. Hvad synes I? Skulle vi gøre det her i fremtiden, eller bare stoppe med det? Ja. Jeg går ind for milkshake. Jeg synes simpelthen... Vi lavede ligesom en. Jeg synes simpelthen, at hvis du tager en bjørn, som smager rigtig godt, og en ko, det bliver simpelthen... Bjørnmubefar! Det kan du tjene kassen på. Hvis bare tager de 10.000 for en bjørn, kan du lige forestille dig en kæmpe stor fed kobjørn. Ja. Jeg synes, som sagt, som jeg har sagt før, at vi skal stoppe her med at snakke god. Ja, landmand. Ja, jeg synes, vi stopper for alt det filet, jeg gerne vil have. Ja. Hvad skal en landmand bruge filet til? Ja, det er så godt. Hvad er filet? Hvad er filet? Det er sådan et stort Simon, du er SF. Ja, de skal jo have hver sin ting, ikke? Og så behøver vi ikke dele brugsbad mere. Ja. Altså, hvis du gerne vil tjene flere penge, landmand. Hvis du gerne vil tjene flere penge, så køb nogle flere dyr i stedet for at købe. Nej, det er jo, så skal jeg jo Du arbejde. skal tjene flere penge. Jeg er ligeglad, så kan du ansætte nogle små søde. Hvem har lukket en sindssyg kvinde ind? Ja. Hvad mener dyrlægen om det? Jeg har ingen mening om det der Sujibo. Jeg synes, at vi skal fortsætte, fordi at, altså, også igen, nu siger jeg, så kan det udvikle menneskeheden. Sådan, altså sådan, hvor kloge de er. Sådan. Fordi hvis nu vi finder ud af, at okay, den har sådan et hjerte, og den har sådan et hjerte, og hvis de får sådan et halvt hjerte hver, ikke? Så kan det være, at vi finder ud af noget, og så... Ja. Så vil jeg godt lukke debatten og åbne den næste. Landbrug. Hvad betyder det for landbrugen, at vi kan avle dyr på den måde? Det betyder jo skide meget. Altså, så var jeg vil lige, der er jo først mig for noget rimelig klogt lige før det der med milkshake kører der. Det var skide Det var ikke endnu. Det var ikke nu, det var lige om lidt. Og Nu snakker jeg om pandekager. pandekager. Hold da kæft, hvad er det for? Ikke om jeg har milkshake. Nu må I introducere det her. Jo, jeg har hørt en lille pusling om, at så vil de begynde at prøve medicin af dyrene. Har jeg ret? Vi kan desværre ikke fortælle, at det er en meget hyggelig dyr. Nej. Men hvis det ender med det, ikke også? Så ender det med, at når vi så får kloner flere af de her dyr hele tiden, jeg ved, så ender det med, at vi til sidst bliver immune over for den medicin. Og det vil ikke være godt, for så var der slet ikke noget til at fremkalde. Jamen, så kunne vi jo fremtiden ændre sig, teknologien ændrer sig. Vi ville jo have fundet noget, der var endnu bedre, og måske kurerede det helt. Altså fik sygdommen til at forsvinde. Og det kunne jo gøre, og det kunne være, at det var det med, at vi avler dyr, at der var skyld i det. Jamen, til sidst så vil vi blive immune over for den medicin. Det vil vi jo også nu. Som vi fortsætter nu. Synes jeg I bare, sidste du skal holde. tidspunkt, der vil jo også være immun over for det, fordi vores krop måske har fundet noget, som gør, at medicin ikke virker. Ja. Ja. Jeg kan mærke, at der kommer en eller anden positiv energi ind her, fordi Gud og mig, vi har lige snakket sammen, og nu når vi snakker om valuta, så kan jeg simpelthen mærke, at vi kommer til at have fremtidens Twin Towers her. En ny kirke, det vil Gud også blive meget glad for, hvis jeg fik sådan en. Den jeg har, den er for lille. Og jeg går ind for milkshake. Hvis du tager og krydser en kakaobønne. Hvad med Philip? En kakaobønne blandt med en muko. Så vil du simpelthen få milkshake direkte ud på brysterne. Det tjener vi kassen på. Twin Towers, ny kig til mig. Sådan. Ja. Må jeg sige, hvad jeg vil sige nu? Ja. Okay. Milkshake, det er pisse smart, fordi at, du ved, man kan klone en ko med en milkshake, ikke? Milkshake-DNA og ko-DNA, og så får vi jo milkshake, ikke? Og så laver de milkshake. Og det, hvilket også er jo skide smart. Det er jo det samme som
Hvis du kan lige forestille dig en gris,